Har vi strimla svinekjøtt, og så har det fått småkose seg i panna, og så kjører vi på ren kremfløte, og så får den trekke. Og så har vi strimla potetene, sånn at de skal bli kjapt kokte. Ja. Så det blir middag til Tove i dag. Ja, og du er rett i dit S. Ja. Der er du sikker, at du kan tingene. Kralundborg matservice. Ja. Det var masse godt. Ja, men de har god kost. Det var det, jeg døjede med, da jeg kom til Norge. Det må jeg altså tilstå. Danskere har hatt stort sett mye bedre kost enn nordmenn har hatt. De er gode til matlavning. Ja. De kommer ikke bort fra. Og øllebrød der med fløde. Jeg vil nu ikke have flødeskum på. Jeg vil have fløde, hvis det var det. Eller mælk, det er godt nok også. Men der er mange gode retter, ja. En med en blomst på. Ja, den er lækker. Nu er der mattid for oss. Min negle, jeg må se at få den til at vokse ud, for jeg kan ikke få tag i nogen. Er det en fin dag at sitte ute og kose sig? Ja, ikke sandt? Vi må lyse det imens det er. Bordet er ikke så fint mere, det tørt det der. På. Så jeg var ikke glad for det byt. Hvad er tyttebær på dansk, Tove? Det hedder tyttebær. Tyttebær på dansk også. Men vi havde ikke smagt det før efter krigen. Vi har ikke smagt det. Så det var noget nyt. Ja. Nu skal vi nyte maten. Det skal vi. Og hun blev født 57, ja. Vi er jo gift 5 år. 52 så var den vakre Toves hånd. Og det er hennes førerkort. Førerkort for det året hun var født. Nej, var gift. Ja. Blev gift. Ja. Nej, Sten sagde, at vi skal se Europa, imens det står. Og 4 hjuls motorvogn, 250 kilo. Og dere reiste rundt i Europa, og før dere fann ut at nå kan vi få et barn, fordi at det var usikre på hvordan Europa ble etter krig. Ja. Så det var altid tur. Og så næste år drog vi til Østerrike. Men det var en sørgelig affære. Det var ligesom dødt. Der var ikke noget liv, og der var ingen venlige mennesker. Jeg ved ikke, jeg fik så dårligt indtryk af Østrig, så jeg fik nok, jeg skulle ikke der mere. Det var noget. Ja, der var russerne jo, det var måske derfor. Det blev mange harde år etter krigen var slutt for veldig mange mennesker rundt om i verden. Ja, det gjorde det. Men det er den engelske der var liv, og de handlede, og det gik for sig. Nu skal vi lage nettplass for Tove på Origo. Ja. Og så setter vi i gang og skanner inn og skriver. Men du skulle se de flygtninger ud, og de var klædt. Nej. Der var nogen, der kom til København også, i lejre der. Men de blev jo holdt inde, vi kunne ikke have dem løbende omkring ud. Så de blev sikkert en tilværelse, var. Det har været mye grufullt. Men så hende jeg traf, der var man, der blev Majra Menik. Jamen, Majra Menik, hvem er det er det, jeg spekulerer på. Hende, der endte over i Sydsverige. Vi havde lidt kontakt. Vældig intelligent. Men jeg tror ikke, det var Majra Menik, hun hed. De måtte jo søge om asyl, ved du, for lov at blive, det er klart. Ja. Hele Bergens supervestemor er populær blant de unge. Ja, det er det jo. Ikke stående. 5 år siden. Jamen, han er jo død, om der gik der sådan, ja. Ja. Jeg husker det der med gutterne. Ja.
Ja. Nej, morsom. Ja, det var så voldsomt at løfte mig lige fremad. Dessverre så var han begynte å bli dårlig, den teipen. Hvad siger du? Dumt av at teipen var begynte å bli dårlig. Ja. Jo. Hvad kan vi gøre med det? Ingenting å gjøre med. Nå, nej. Ambulance, det kan jeg huske, det er det kom. Ja. Ja. Det er længe siden, jeg har snakket med ham nu. Men jeg tænker på det hver gang, jeg ser ham der. Den sympatiske. Han Bjørn går det veldig godt med. Og det er alltid kjekt å treffe han Bjarte også. Nå, ja.